Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi åbne sådan en her Charizard box sammen med min far. Og ja, der kan være nogle gode kort, der kan være nogle dårlige kort, som altid. Vi håber på en Charizard. Ja, det gør vi selvfølgelig. Og husk at like og subscribe, men der er ikke andet end at sige, inden lad os komme i gang med videoen. Lad os gøre det. Nå, der er pludselig åbent. Jeg er bange for at ødelægge boksen. Ja, det bliver spændende. Ja. Åh, den ser sej ud. Vi kan lige se den her. Og forresten også første gang mig og min far åbner sådan her. Mm-hmm. Den er jo ikke så gammel igen. Det ser fedt ud herinde. Her kan vi lige se, hvad for et kort vi skal have. Ja, vi skal have... Bare den der, ikke? Jo, men også lige den der. Hallo, det kunne være fedt med den der mega golden Charizard. Ja. Vi kan lige prøve at se den der. Ja. Jamen, du viser den også her. Så det er fint. Ja. Den kunne være fedt, og den kunne være fed at få. Og især så også det der kort, det ser så fedt ud. Var det ikke noget med den? Mega Sharpedo X. Ja, det var noget med, jeg så i en video, at den var sådan noget 200 kroner i ungraded. Nå, men lad os se. Wow! What? Og ja, som altid, sleeves. Så skal vi lige rykke det her lidt. Skal vi tage den der? En hel masse sleeves, og selvfølgelig dem, der vil bare lige blive, og vi lader bare lige blive, de er godt beskyttet her i. Men vi lægger bare lige alt her, som vi får i den her video. Terninger, og sådan noget til spillet. Bim! Det er en fed coin. Prøv at se. Den er ret fed. Mm. Ja. Men så er der jo de her 9 pakker, jeg tænker 1, 2, 3, 4. Så har vi 4. Du har 4, jeg har 5. Vil du starte med at åbne en? Jeg synes, at du skal åbne dem alle sammen. Nej, vi skal åbne begge. Sådan plejer de på sådan. Okay, så kan vi det. Du starter, du har 5, så kan du starte og slutte. Lad os lige... Ja, man tror altid næsten, det er et guldkort. Og så kan jeg jo godt trække noget med, sådan man lige... Den her skal vi bruge til noget. Den her frem. Mm. Okay. Basic Energy. Hvad er det for nogen? Det kender jeg ikke. Jambo, den kender jeg godt. Fuld. Ikke noget fuld. Og så vi gør det sådan, at vi ligger alle plus her. Jo, lad os gøre det. Det der, det er jo ikke. Den er fin. En blender. Det er ikke det, det går på. Kaldte du den lige for en blender? Nej, jeg siger den blender. Nå, jeg lige sagde en blender. Nej. Så husk det der kort. Så hvad er det, jeg skal? Så nu kan jeg lige... Ja, du skal gøre det. Så tager du den her, den skal bare væk. Okay. Og den her, så skal det ene kort, det skal om foran. Mm. Fordi det er basic energy, så det sidste kort, det er pullet. Okay, skal jeg tage dem igen? Mm. Okay. Så bladrer du bare. Så, Og du skal gøre, så man ikke kan se det sidste kort. okay, så det er den her. Og det skal være sådan. Det kan man godt gøre, men man plejer jo sådan. Okay, så den her vej. Ja. Okay. Sagoon. Zigzagoon. Mischievous. Mysterious. Bronzong. Den er ikke sådan. Sacred Charm. Darmanitan. Gliscor. Der er ikke kort Mimikyu. tilbage. Er der ikke kort tilbage? Jo, jeg tror, der er et pull. Er det ikke et pull? Sation. Okay, den er fed. Den Det er også dejligt at røre ved. Prøv. Rimelig fed. Rimelig fed. Ja. Den er ret dejlig. Yes. Ikke noget pull. Ikke noget pull endnu. Den gør vi også bare lidt sådan. Ja.
min tur. Ja, vi kommer til at glemme at starte det ene kamera. Men sådan går det jo, når man er ny. Ja, og det ved jeg godt. De har sådan noget, som de professionelle helt sikkert også skrevet. Det skal jeg have. Ja. Der var alligevel ingen puls i de første 2. Ja. Så dit ansigt, det var rimelig neutralt. Ja. Mit ansigt er bare ikke jomfruelig. Helt usynlig. Meget tydeligt. Man gider ikke opdateret. Så skal du lige have den her ind, så man kan se op i kameraet. Sådan der. Crocodile. Så lige til. Wow. Den er fed. Den er rigtig fed. Så skal du lige have sådan en her. Ja. Nice. Lad os lige tjekke, hvor den er henne i bogen. Hvis den er ret højt op, så skal vi lige have den i mere end sådan en. Nej, ikke endnu. Vi skal først lige tjekke bogen. Hvor er bogen? Ja, man kan altid lige putte den i den her, så kan vi se senere. Far, hvor er bogen? Den er her. Skal det til. Godt. Nej. Det er sådan ikke ret god. Så. Torsk om bag. Ja. Nummer 100. Der. Den er da mega god. Det er den. Den er. Det er selvfølgelig den der Mega Charizard X. Det er nummer 109. Og så Men det er der ikke den en anden. rigtige. Nej, så er der en mere. Der Og er det er der. den der Mega Charizard Og X. det der, men det der, det er. Ja, det der, det er den rigtige, men det der, det er den bedste. Nej, jeg tror faktisk den der, men jeg ved det ikke. Nej, Det kan godt være fordi den der. guldkode, det var noget med det der. Det var sådan mange. Det var Nå. noget med, det var et par tusind, man kunne få. Er det rigtigt? Ja. Okay, så er mange Så er det ting. dig. Så er det mig. Værsgo. Først. Og se, hvad han nu får. Man kan se mit ansigt igen. Eller man kan se Man kan også også næsten se mit. Ja, næsten. Jeg kan lige sætte mig sådan her, så kan man også se mit. Og så siger du, den her skal væk. Ja, og så, Og den den her, her den skal derom. Og så lige gøre sådan her, så man Og så ikke tipper lige, man dem. ja, Sådan der. så man ikke lige kan se Og det. så siger vi... sådan der. Ja. Lombre. Piplup. Palmi. Mamoswine. Vi skal is bagefter. Ja, det skal jeg. Wigglytuff. Powmot. Jeg tror, der er bud. What? Nej, den skal i en top sleeve. Ja, men det er jo det er ikke den helt vilde. Er det den helt vilde, den her? Den, Jo, det tror jeg faktisk, det er. ja, det er den. Det er Skal vi den, lige der prøve er at se? rigtig. Den er rigtig. Ja, den er lidt off-center, så det bliver ikke en 10'er. Nej, men det der, det er jo allerede Der er et kort med bagved. Kan det også være godt? Ja, det kan godt være. Okay, det var det ikke. Det er Frækkeren. stadigvæk sygt. Den er Det er jo rimelig omme på. vanvittigt. Den er jo omme på en af de bedste sider. Ja. Den ligner på uden det. Den er. Så skal vi lige have den i sleeve her. Det er den 1, 2, 3, 4, 5. Så er den der. Så vil den også lige 1, 2, 3, 4. toploader her. Det er den 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den 6. bedste, du kan få, far. Ja, Vi har lige puttet den 6. bedste. det er vist rimelig godt pulle, det der net. Jeg tror, det der hvis vi får, altså, jeg tror, det er det bedste pulle, vi har fået i hele videoen. Ja. Det tror jeg, synes du har vi. ret i. Den er pissegod. Ja. Forestiller du? Ja. Fed indpakning igen. Jeg synes, jeg ser virkelig, den er skide flot her. Ja. Jeg er ved at have pakket den forkert også. Basic Energy. Jigglypuff.
Den er fed. Det er sådan noget par tusind kroner. Mener du det? Måske endda 3. Oh my god. Vanvittigt. Hvad kan man få i PSA 9? Hvad koster den i PSA 9? Det kan de tjekke bagefter. Men lige nu der er den til salg for... Var det ikke dig, der pullede den? 320 euro eller sådan noget. Var det ikke dig, der... Det var rimelig vanvittigt, det der. Crazy. Er du ikke de 2 eneste, der har fået? Hvad? Men er vi enige om, det er stadig mine kort, du var med til at åbne? Ja, selvfølgelig er det det. Du fik dem i julegave. Ja, Er det mig? Ja. Jeg har Der er lige god held i mig i dag. Det er der. Hvis du får guldservicearten, ikke også? Det vil være Vi vanvittigt. mangler bare de 2 andre, så har vi alle serviceartsene. Ja. Så skal vi bare videre til det anden bedste trainerkort. Ja, trainerkortet, det er jo det andet bedste. Ja. Så er det noget med... Det er det andet bedste. Men er det så fordi, man skal fjerne... Jeg tror, man skal gøre sådan her. Ja. Og så skal man måske gøre sådan der. Og så... Skal man tage den bagerst også? Nej, Nej. Sådan fordi her. det er pullet. Der ligger der. Ild. Det betyder, at det er en charizard. Måske. Nej, det er noget med, hvis du gætter det, så er det en charizard. Det er der nogen, der vil mene. Ja. Hvis du gætter din flames... Okay, det betyder held på en charizard. Chameleon, ja. Det giver held. Smargle. Okay, jeg tror faktisk, det er en charizard, der er her. Grimslis. Gliscor. Cyrillage. Okay, ekstra meget fire. En Det jumbo betyder, at ice vi skal cream. have en Det er jo is. vanvittigt, så skal vi have mere is. Og en Toxtricity. Og det er den sidste. Nice. Enderpulle. Min tur. Og bagefter min tur, så har vi... Du kan jo lige reklamere lidt for den her, hvis du har lyst. Ja, så kan man sige, nå at ja. man kan købe den. Ja, man kan forresten For- købe den for 10.000 eller 10.000. 13.000, hvis du vil. Ja, vi satte den oprindeligt til salg til 13, men jeg tror, vi sælger den til 10 nu. Ja. Man må gerne give mere, men hvis man giver lige under 10.000, så tager vi den ikke. Men det skal være præcis 10.000. Yes, lad os gøre det. Nå, skal vi komme videre? Ja, Din tur. jeg kan mærke, det er en hård pakke. Vi sætter på en gold pack. Ja, Vi det kunne være satser fedt. på en gold pack. Har du nogensinde prøvet at få sådan en? Hvad? Har du nogensinde prøvet at få en godt pack? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er jeg faktisk heller ikke. Det er jo også 0,0. Men det her, det er en fejl. Det føler jeg også ikke, det var på de andre. Nej, det er dårligt. Det er en fejl. Hvis jeg har fået en fejl på min pack, så skal der også være et okay. Egentlig meget smart. De ligger de gode kort inde i midten, så man ikke kan komme til at bukke dem, når man åbner. Hvad? Det er meget smart, at de har lagt de gode kort inde i midten. Så man ikke kommer til at bukke de yderste, når man åbner korten. Kortpakken. Steel? Eller er det, hvad er det? Ja, det er stil, tror jeg. I kan Stille og ret. roligt. Stille og roligt. Jeg skal lige nå at se. Power, den har vi allerede fået. Gloom. Den har vi fået. Wigglytuff. Eternatus. En iscreme mere. Pull! Der er pull. Nice. Den skal en sleeve, men ikke en top sleeve. Skal den ikke i låter? Top låter. To. Det skal Okay. Det er kun, hvis vi får sådan nogle, der er rigtig. Den har mange stjerner på og sådan noget. Det er lige i nytårstemaet. Ja, det Ja, er det er det faktisk. det? Også fordi vi har næsten lige farvet Jesus fødselsdag nu. Altså juleaften, det er jo Jesus fødselsdag. Det var der, han blev født. Ja. Han blev født. Nå, den kan vi lægge der så. Så har vi Zacian, Mega Charizard og Miss Så er det dig. Magnus. Så tager jeg den næst sidste Jeg pakke tror, her. det please, det er en god pack. Altså, vi kan jo håbe på hinanden. Jeg håber på dig. Good. Please, en god pack. Så den der er væk. Den får du. Og den der frem. Og den der er herom. Og så gætter vi på Grass Flame. Energy. Okay. Psychic. Det betyder, at jeg ikke kommer på. Tror jeg. Trapinch. Sandile. Piplup. Misdreavus. Granbull. Cyrillage. Punk Helmet.
Charmeleon, det kunne jo godt være en lille opbygning til en lille Charizard mere måske. Det er jo ikke sindssygt. Kan det være dobbeltfuld? Nej. Wildplume. Skal vi lige prøve at se den her? Jeg prøver lige. Jeg Vil ikke putte den i en toploader også? Jeg Den har nummer 107 alligevel. 107. Og sådan har rimelig god centrering. Okay, den ligger højt oppe, men... Ja. Det er et pænt kort. Det er fandme også Hvad er det for en? Mega Charizard. Nej, den der. Også den der. Og hvad er det? Miau? Miau. Ja. Men sådan så bare... Det der gule Charizard. Jeg gider så gerne have det. Jeg vil gerne have det. Så kan vi lige Hvis vi får den, så skriger tage den jeg. sidste. Hvis vi får guld Charizard, ikke? Eller en god pack, så skriger vi, ikke? Så Jo. skriger vi. Det kan godt være, at vi ikke har et lillebror, måske. Det er lige meget. Det er en godt pack hver, ikke? Ja. Så må han gerne være vågen. Ja. Mener du faktisk det? Ja da. Det mener jeg faktisk også. Så kan han komme med ind og fejre det med os. Med noget is. Det er jo noget min McDonald's is. Ja, det er rigtigt. Du skal lige have den ind foran kameraet her. Det er bare... Jeg fjerner lige det her skrald her. Sådan der. Så. Water! Godt gættet. Nu skal jeg have den længere herinde i midten. Jeg har den helt... Det er perfekt. Og så vinkler den måske, hvis du vinkler den lidt op mod kameraet. Sådan der. Seviper, Cresselia, Dawn og et guldkort, hvad er det? Bolton og Billiard. Okay, det er faktisk et mega Den er jo vanvittig. Den ser sej ud. Ej, den er også fin, hva'? Mega... Hvad hedder den? Mega Lopunny X. What, den er fed. Nå, nu er jeg kun til 3 toploader med han. Så må vi lige ind og hente en med. Må jeg lige se den? Ja. Nummer 84. 84, okay. Den er ikke uden for nummer, men den er godt nok sej. Der. Den er virkelig sej. Den er virkelig god. Mm. Men så er den okay godt. Det er den. Men de 3 top-pools. Altså, De 3 top pulls. Jeg tror faktisk, det er lang tid siden, vi har været så heldige med en pakke, hva'? Det har vi ikke været siden Mio. mig der kiggede, jeg troede, at det der kort var 100 kroner værd. Den her? Ja. Ja. Lad mig bare se. Men vi kan lige vise alle på udsnit. Yep. Mega Charizard. Skal du huske at vise den op af, hvor kameraet er. Mega Charizard. Mm. Så har vi en Ambipom. Ja. Ja. Og Legendemand. Og det er jo faktisk en legende. Det er det. Det er en legende. Og det er ikke bare noget, vi siger, men det er jo i serien. Ja. I alle serier, der er det jo Så Mega Lopunny. Lopunny. Ja. Og Miss Magus. Fedt. Men, Så må vi se, hvornår der bliver råd til en pakke mere, vi lige skal vise. ja. Det kan være, når Mewten er solgt. Ja, så tror jeg nok, min far, Mm. altså når når Mew bliver solgt, så skal vi da også lige købe, skal man måske så købe den der pakke til 1999, skulle man måske det? Den er faktisk til ud. Så lige, den koster kun 1300 nu. Eller 1400. Så har man ikke så meget lyst til det, har man ikke lidt det. Det har man da lidt. Men det var alt for den her video. Tak fordi I har set med. Husk at like og subscribe. Det vil i hvert fald støtte os en hel del. Jeg prøver at ramme 1000 subscribers. Også 100. Jeg er på 16 lige nu. Du har 16 lige nu. Vi vil gerne op på 100. Ja.
Det er første milepæl. Mm. Det kunne være ret fedt. Men hej hej. Hej hej.